efter, når jeg nu siger noget til jer. For den listeste ræd i skoven, det er ræven, som I ser lige her. Jeg unger, hører nu efter, trolde skræmmer ikke mig. Nej, og heller ikke spøgelser, jeg er alt for sej. Hvis Pedersen vil narre mig, så kræver det en rigtig rævestreg. Du kan narre en hare, du kan narre en ørn, du kan narre skjorten og bukserne af en bjørn. Du kan narre strømperne af en edderkop, men vil du narre ræven, så skal du tidlig op, for jeg er listig. Gå gerne rundt på liste to. Jeg er den listigste i skoven, men det kan Pedersen ikke forstå. Den listigste i skoven, det kan Pedersen ikke forstå. At jeg er den snedigste af alle rette her i skoven.